det må du godt. Nå. Nu går vi så på ABC-banen. Ja, den der er lidt svært. Det er en meget lang en. Det er den meget lange en. Det må man sagtens. Den der må man godt springe over. Okay. Nå. Den fik jeg så lige. Så er jeg på. Nu er jeg ude på nogle små træstubber. Så I kan se der. Hup. Så, som vi så skal gå på. Den springer også lige over. Ja, det er okay. Så skal vi op på sådan nogle stolper her. Og det kan, Jeg filmer. og det kan godt være lidt svært. Ja, det må man sige. Så. Men den klarer jeg. Er det ikke de første gang, du er på en YouTube-video? Jo, det er det. Det er første gang, jeg er på en YouTube-kanal. Alle sammen. Ja, sig hej derude. Hej derude. Jeg skal starte snart til sang, så jeg kan få min... når jeg får en telefon, så kan jeg selv filme. Og så kan jeg sætte den på YouTube. Okay. Ikke? Jo. Høp. Nu er vi ude på sådan stolpeagtigt. Jeg filmer. Ja. Nu skal vi... Hun vælger så at tage den der vej på grund af den der derovre. Den er lidt svært. Okay. Derovre. Det er meget svært, men du må godt tage den vej. Den Skal vej. jeg tage den først? Ja, det er en god idé. Den vej, det er en god idé. Med folk, ned med! Godt. Nå, Smil! Smil! Dik. Så kom der også et billede ud af det. ej, fik du filmer du stadig? Ja. Nå, nu skal vi så ud på en, der drejer, der hedder ormen. Ormen. Og den kan godt være lidt svær. Med mindre man træder den ene fod op, og så presser den ned, og så trækker den anden hen. Det er mit trick. Vil du gerne springe den over? Ja, det vil jeg gerne. Vil du gerne springe dem over? Nej. Okay. Vil du springe den derover? Nej. Hvor er der P? Skal vi bare lige lave et klip nu? Jeg kan sætte den på pause, og så sætte den i gang igen. Okay, ja, det gør vi lige. På pause. Og nu er den i gang. Nå, kom. Og når vi har klaret hele den her ABC-bane, Så skal vi ud på. det skal være en overraskelse. Nå, det bliver så en overraskelse, siger Jannik. Han, der står og filmer. Hey, jeg hedder ikke Jannik, jeg hedder Jannik Jack. Jannik Jack går og filmer mig. Ja, Vi går til Jannik Jack. jeg er lige herovre. Hey. Skal jeg sige hej, YouTuber? Hey, folkens. Nu skal vi få på stolperne igen. Der skal jeg gå med. Jeg skal lige gå og filme mig. Ja, og nu er vi så ude på dem. Og det er meget svært. Med en... Den filmer den med... så du lige havde telefonen før. Den her vej. Ja. Men ellers... Så er vi snart færdige med den her YouTube-kanal. Så... Jeg er færdig med den. Jeg skal nok lave navnet om, sådan så du ikke kan se så meget. Men ellers... Se her er der G. Hej G. Hej. Nå, så kommer vi tilbage til mig. Men nu skal vi snart ud for overraskelsen. Turen. Sæt! Ja, sæt. Meget Er flot det okay sæt. at springe den her over her? Det er okay. Og nu
Nu film. er jeg så på en platform. Og nu kommer der Hold du en. lige. Nu skal I se fed mus, så jeg kan. Så er han her. Nu skal du lige gå og filme mig den der vej. Er I klar derude? Se her. Ja, hun gik hurtigt over den. Skal jeg lige, hvor du kan tage den hurtigt på? Nej, jeg kan ikke tage den hurtigt. Jeg filmer dig. Sådan er YouTube-reglen. Nu er så på et patflår. Patflow. Patflår. Så vi kender det her i Danmark. Men nu skal vi snart op på et igen. Så, og nu står jeg så på B. På B-rækken. Og nu er jeg over på A-rækken. Nå, er det så nu, vi skal ud til overraskelsesturen? Det tror jeg lige nok, det er. Ja. Skal jeg bare fortælle det nu? Jeg sæt. Hej. Nu går vi så ud på crossbanen. Ja, der er masser af ukrudt derude, så I kan se. Så nu skal jeg være ude til en, der hedder Pernille. Åh, vi bliver nødt til at stoppe videoen her. Nej, vi kan godt lige nå det over, vi løber. Vent lige, jeg skal lige skubbe. Den her vej. Den er kun 14%. Er den næste derovre? Nej. Godt. Kære YouTuber, vi bliver snart nødt til at stoppe filmen. Nu skal vi lige over. Du skal jo gå og filme mig. Nu skal vi så lige over herovre. Vi skal også lige passe på. Der kører en crosser derovre fra. Skal vi godt stoppe videoen her? Nej, vi skal skynde os.